Good boy, Kermit. Let's go. Shit. Yep. Er du ved at skulle Kermit der, Aya? Blev du våd, skat? Ja, sådan går det, når man vasker Kermit. Ouch. Ouch. I said ouch. Ouch. I said. Er du færdig? Er han blevet ren og lækker nu? Kan du sige ja, Kermit? Det var flot. Tak skal du have. Tak for hjælpen. No. Up. Ja, du kan selv kravle ned. No, let's hit. Kom så, Aya, du kan selv kravle ned, ikke også? Kermit! No!